Jeg vil først sige, at det vi har været vidne til her i de seneste år, det har jo været en utrolig dårlig styring af kommunen. Det har været en meget uklar politik fra naalakkersuisut om, hvad man ville med strukturreformen. Og det har også været mangel på mod til at sige, nu har vi den struktur, vi har, og vi arbejder inden for de rammer. Så jeg mener, det er fornemt, at naalakkersuisut her til aften kaster bolden til Inatsisartut. Naalakkersuisut er kommet med et beslutningsforslag, et lovforslag, som er kommet meget sent på vores spor i Inatsisartut her under efterårssamlingen, hvor man meget, meget hurtigt vil have taget en beslutning om en deling. Og det må jo gå ud fra af naalakkersuisuts klare politik. Så det er den retning, naalakkersuisut mener, vi skal gå. Hvis man ikke er sikker på, at det er den rigtige retning, så må man tage skeen i den anden hånd og tage styringen. Og det er det, vi mangler at se fra naalakkersuisut. Vi har på samme måde set det i kommunen. Man har ikke sikret sig, at man har taget sig af de sager, der skulle rettes op på. Derimod har man brugt nu 5-6 år på at snakke deling. Ja. Men hvorfor er det så, at kommunen skal deles? Hvorfor er det, at man ikke skal sørge for at tage ansvar og få styr på de ting, der skal gøres i kommunen? Det burde man også have gjort allerede fra flere år siden, og det, som I har kunne høre i aften, har vi sagt igen og igen fra Inuit Ataqatigiit i vores kommunalgruppe, i Qasiortut Kommunia og generelt. Og derfor så bliver det også et klart krav fra Inuit Ataqatigiit til næste kommunalvalg, at hvis man deler den her kommune, så skal der lokalråd i hver eneste by, og bygdebestyrelserne skal have nogle penge at administrere, og de skal have større kompetence. Det burde man også have gjort, det har vi arbejdet rigtig hårdt på. Men det kan man gøre fremadrettet, i stedet for at bruge pengene på at dele op. Det har vi arbejdet rigtig hårdt på fra Inuit Ataqatigiit, men som det blev sagt i aften, vi har 4 mandater ud af 21 i kommunalbestyrelsen, og vi har kæmpet og kæmpet i den kommune, ligesom vi gør i alle andre kommuner, for at sikre, at der var et bedre nærdemokrati. Men det, jeg hørte dig sige, det er, inkompetence er problemet, ikke nødvendigvis strukturen. Ikke nødvendigvis strukturen. Jeg synes, der har manglet en klar ledelse, både fra naalakkersuisuts side og i kommunen, i forhold til at sikre, at det her det lykkedes. Ja, Justus Hansen. Men vi ser jo, at det, der er gået galt deroppe, det er jo igen, som jeg også er enig med, det er måske også ledelsen deroppe. Det her med, at vi ser kommuner som Morsuk, man har taget skeen i en anden hånd og sagt, nu vil vi lave bygdebestyrelser med egen sådan set, pengekasse og kan administrere nogle af de her ting, som en bygdebestyrelse skal gøre. Og så det her igen med lokalrådet. Lokalrådet. Ja. Også på det samme måde. Vi har givet kompetencerne derud, hvor det egentlig er, vores borgere er. Og vi har taget til os, at det har været en lang proces at komme igennem med hensyn til kommuner som Morsuk og få medbestemmelse der. Jeg ved det jo selv. Jeg kommer selv fra Østkysten af fra Tasiilaq, hvor der er kritiske røster stadigvæk imod Stor Kommune. Men det er blevet meget bedre. Og jeg vil sige, at man skal give det noget tid endnu.